Tag. Det er 1.22, stod der. Hva? Der stod 1.22 deroppe. Nej. Ja. Der stod der altså. Ja, det blev du også nødt til, for Andreas havde 1.23 noget. Ja. Jeg har slået det, hvad ja. Men det blev hun også nødt til, for ellers var hun ikke kommet foran dig. Ja. Det er fordi, der er en prof hjælp på. Det bliver en god hjelm på i dag, så jeg er nu lige et halvt sekund hurtigere. Håndgas. Det kan du ikke. Du kan holde bremsen ned og gas her. Så når du starter, så kører du den her. Du slipper.
ulden på armen. Og så får kæresten også lov til at vinde sit første go-kart-løb. Jamen, der er kun 10 minutter tilbage. Ja, men du ved, jeg sidder og kører sådan her, fordi jeg sveder. Så det er ikke, begynder, altså, armen har det fint. Den her, jeg kunne køre derudad. Nå, men de første fire runder, der i tirsdags, de var lidt hårde, fordi der hopper du, og du skal lige fange den og finde den rundt, du ved. Men allerede runde 5-6, var det som om, okay, det er det samme, Martin. Det er bare lige få armen derhen til dig. Den kører man.